hvad hedder det, det jeg vil gøre, det er, at jeg sætter den her ned på jorden igen. Ja. Overdelen der, ikke? Og lige have sækkevognen, så I kan se, det er sådan, jeg transporterer rundt i lokalet der. Så vil jeg trække den sådan op i spillet der, til den kommer op nogenlunde, hvor den skal være. Ja. Den skal faktisk op over og sænkes ned. Og så vil jeg, hvad hedder det, justere den hen til, og så vil jeg sætte den her hen, så jeg kan klampe den der på. Og når jeg har gjort det, så vil jeg sætte svejseværket til, og så vil jeg punkte det to steder. Jeg skulle nok have en slis der, tror jeg, igen, så jeg kan bruge mere end 8-6, fordi den skal egentlig lidt tættere på, men når jeg har det der fæstnet, så altså når jeg står og slår på det, og det hele det her det er løst, så kan man sige, så bruger jeg en lille smule, men hvis jeg har sådan to punkter, hvor de er sat fast, så kan jeg ret præcist og ret kraftigt bøje ting. Ja. Uh-huh. Ja, det er jo sådan. Nu ved I, hvordan I skal lave jeres skulptur. Ligesom om at lave et ansigt.
der er stadig en del detaljer og sådan noget. Altså, man kan sige, helheden er ved at være der, men det er tit sådan, som detaljer tager nogle gange rundt i lang tid. Slid det ned, kom en ny svejske på os, og så videre, så videre. Men det er bare fordi, at jeg går sådan lidt dagligt og tegner sådan en kridtstreg, så prøver jeg ligesom at se, om det er rigtigt, om det vil være godt. Altså, jeg synes bare, det er for massivt, der er for meget her. Og der skal ske noget til at gøre den lidt mere lettere, så den det mere hænger sammen det hele. Ikke? Det. Så, og så skal jeg have...